Vel er dette ikke Rubicon, og vel er jeg ikke Hans Christian, hovedpersonen i Bakken, noget om snakken, knæk nakken, min nye roman, som jeg også har indlæst som lydbog. Men jeg ved godt, hvordan han har haft det, Hans Christian, dengang i 60'erne på Djursbakken, for jeg boede der jo selv sammen med mine forældre, og meget af det, han har oplevet i bogen, han oplever i bogen, det har jeg også oplevet. Jeg har heldigvis ikke prøvet det, som Hans Christian oplever i starten af bogen, nemlig at falde ned i et potentielt livsfarligt styrt. Det har jeg ikke prøvet, så det må han klare. En sjov ting ved den her lydbog, det er, at da jeg var færdig med Bakken her, den næste bog, jeg så skulle indlæse, den hedder Joyland, den er Stephen King, og hvad handler den om? Den handler om en 60-årig forfatter, der tænker tilbage på dengang han var ung og arbejdede i en forlystelsespark, der hedder Joyland i South Carolina. Lidt sjovt, lidt tilfældigt, meget helt tilfældigt, det lover jeg. Og der var en linje i den bog, som jeg simpelthen ikke kan lade være med at tænke på, fordi jeg siger jo, at jeg har oplevet det meste af det, som Hans Christian har oplevet i romanen, men ikke alt. Hvad er sandt, hvad er falskt? Den linje, som Stephen King skriver i Joyland, den hedder: alle, der skriver om fortiden, skriver fiktion. Så nu må du selv finde ud af, hvad det er i min bog, der passer, eller jeg selv har fået det på. Det vigtigste er, at historierne er gode, og det håber jeg, at de er. God fornøjelse.